Hej sammen, velkommen til YouTube video. I dag der har vi simpelthen nogle her Valdes julepakker. Og jeg tænker bare, at vi går i gang med at åbne dem. Ja. Det første kort, vi får, det er en invitation. Det andet kort er ulækre ingredienser. Det tredje kort er Rita. Lad os åbne næste pakke. Så det første kort, vi får i den her, det er modertræder. Det andet kort, det er flybilletter. Det tredje kort, det er Tina. Lad os gå videre til tredje og sidste pakke. Første kort i den her pakke, Vogterbogen. Andet kort, Nissefælde. Tredje kort, Solvej. Det her, det var alle kortene, vi fik. Solvej, Tina, Nissefælde, flybilletter, modertræet, ulækre ingredienser, invitation, Vogterbogen og Rita. Her kan du se dem, altså en video.